En orkan er en kraftig storm med vindhastighed over 32 meter i sekundet eller 120 km i timen. Det svarer til 12 på Beaufort-skalaen. Orkaner opstår ikke i Danmark. Tropiske orkaner i Atlanterhavet eller det østlige Stillehav kaldes hurricanes og bliver navngivet i alfabetisk orden. Tropiske cykloner med maksimale vedvarende overfladevindhastigheder mindre end 17 meter i sekundet, 34 km i timen eller 39 miles per hour, kaldes et tropisk lavtryk. Når tropiske cykloner når overfladevindhastigheder på mindst 17 meter i sekundet, 34 km i timen, kaldes de normalt en tropisk storm og gives et navn. I Nordamerika kan tornadoer også kaldes en cyklon, men det undgås af mest meteorologer. Tidligere fik de tropiske orkaner kun pigenavne, men nu får de hver anden gang et drengenavn. Når de almindelige bogstaver er brugt op, anvendes bogstaver fra det græske alfabet, så de følgende orkaner kommer til at hedde alfa, beta, gamma osv. Dette skete første gang i orkansæsonen 2005. Det er endnu ikke sket, at en orkan med et græsk navn er blevet pensioneret. Det er uklart, hvordan man vil navngive fremtidige orkaner, der burde have haft et pensioneret navn fra det græske alfabet. Tornadoer er kraftige hvirvelstrømme, der under stærk reaktion er i stand til at anrette store ødelæggelser på sin vej. En tornado dannes for det meste over land i varm og fugtig luft. Det sker, når vinde blæser ind mod hinanden på samme sted. I tornadoen hvirvler luften rundt med op til 300 km i timen. På sin vej omkring er den i stand til at suge meget store genstande op i sit roterende sugerør. Tornadoer opstår også i forbindelse med orkaner, og ordet tornado er spansk oprindelse. De helt store tornadoer opstår ikke i Danmark, men i det midtvestlige USA.